Nå, det fejrer det der. Nej! Fuck, det er vildt. Og se forskellen. Du skal ikke lige mosen lige så meget. Den her, det er også det her sted, jo. Dagen efter jeg fik den sådan morgen. Skritz, du har jo kun fået en halv af hans tat. Han skal have penge tilbage. Han skal have penge tilbage med det her lort. Den er bare svært. Skriv ikke, hvis du fjerner fra mig. Jeg vil fortælle ting. Jeg fortryder, står min bror i brand, og det kan stadig betale sig. Der kom lidt i mit blod, så jeg siger kom med en til. Sommer, stek min drøm, det er sommer. Så jeg siger, fløjer, men jeg skal tage hånd om sommer. Pakker på, min bror, vi kan tale om det blå, ja. Selvom de vil bringe mig uvær. De fuckede os plejes, når det kunne gå en vej. Og vi lagde 1000 likes, de vil slet ikke se mig. Jeg glemmer min skal man løbe for hjem. Det er for, at han står der og kigger. Det har været ikke en eller anden bare. Alt det musik, jeg har lavet, der bliver ikke snakket om på en negativ måde. Jeg føler, det kan godt være, at jeg har sagt nogle ting, som jeg tænker, at jeg kommer til at gøre noget. Jeg har altid haft pause med den. Jeg har altid meget følsom musik, og folk hører, hvad jeg gør. That's good. 100 bare shut down. Gør for hårdt, eller gør for tæt på. Yes, sir. Okay, jeg gør det meget morgen. Hvad? Ja. Jeg bruger en morgenskæg. Ikke til fejl, ikke til fejl. Nej, hvor er det hårdt. I kunne ikke, hvor er den hård. Ikke til fejl, Fuck, ikke hvor er til den fejl, hård. bror. Nej, hvor er den hård. Nej. Stoppe, bror. De fanger mig aldrig med Fuck, den er fed. Ej, den er virkelig fed, den der. Den der, ikke også? Ja, jeg ved det. Den er virkelig, bror, det er den. Virkelig, bro. 100 bare 6 joint holder og hør. Kom, køb jeres. Jeg skal ikke engang lyve. Coming soon. Jeg skal ikke engang lyve. Lad mig lige se. Lige en lille hurtig vlog. Det, der sker nu, ikke, det er... Drengene har lydprøvet alt det her. Jeg tænker... Jeg skal ikke engang lyve. Jeg vil vold gerne ind og høre det. Bro, I kan allerede selv høre det lige nu. Det allerede nu ikke. Ej, lige nu så tester det bare. Når det rent faktisk sker... Bro, se mig ned i moshpit og lave backflip. Jeg siger til jer, det kommer til at blive crazy. Jeg kan ikke engang vente. Det kommer til at blive... Hør, bror, han siger basically til mig, at jeg er en sød tand for kameraet. Så tænker jeg, lovely. Og så siger jeg så, hør, der er en grund til det, fordi at hver eneste gang, at man er foran kameraet, ikke? På alt, hvis I ikke får den her følelse, jeg ved ikke, hvad der er galt med jer. Men jeg har det sådan her. Når man endelig har en chance for rent faktisk at sige noget, fordi hvis du selv gør det, okay, du ved, dine venner og alt det der, det ser du ved, der hvad det er. Men bro, hvis der står en med et holdt kamera, wow, jeg siger til jer, at den der følelse er crazy, man føler for, og hvis man ikke siger noget, det er som om, at man drukner. Og hvis du drukner, jeg ved ikke, om jeg har prøvet det før, der var en gang, okay, lige hurtigt storytime, det her det er crazy. Jeg var 12 år. Jeg husker, jeg havde lige svømmet baner, ikke? Jeg tror, jeg havde svømmet 6-agtigt. Jeg var lige ved at komme hen til, til enden. Bro, jeg ved ikke hvorfor, men hele min krop, den shutter down, så jeg begynder bare at drukne. Og jeg er sådan, what the fuck? Så ud af ingenting, så du ved sådan noget lige, min faren kommer, han laver den der, get the fuck up. Jeg kom op, jeg kiggede ned på bunden, ikke? Jeg rejste mig op, jeg kiggede ned, kiggede gennem poolen. Jeg tænkte, bror, det kunne have været GG lige der, hvis jeg havde været alene. Siden da ikke, så fandt jeg ud af, drukne det er ikke for børn. Så hør, hvis I nogensinde er ude, og I ikke kan svømme, husk at have, sikkerhedsbriller. Det hedder ikke engang sikkerhedsbriller, det hedder dykkerbriller. Og være pumped op, fordi at vi skal til at gas op herinde. Elskede!
I hvert fald i forhold til sangen. Kan du ikke bare skrue den lidt op på gamen? Helt langsomt, så det er den her. Magnus. Ja, det er den rigtige. Nej, gør snart. Nej, bare stille og roligt. Okay, den skal have lidt tid til at lære dig. Ja, jeg får lidt Ordentligt shot der. Free content. Det er den her, vi skal bruge. Play form. So much fun, so many bitches got so much gun. So much money, got so much money. So much fun, have so much fun. Got cold hard vets, they can see me, baby. Yeah, I'm a fuck steady with no hesitation. Jeg så bare, det bliver sådan noget der. Bro, jeg så. Shit, bro. Jeg så det. Bro, jeg flippede lige fra scenen og sådan noget. Så lige sideflippede alt det der. Nej, sideflippede den. Bro, det så. Skal vi gå ind og gøre det lige nu? Kom. Men har han lige filmet det? Ja, kom. Vi skal se det. Kan han ikke lave replay? Bro, vi ser det i øjnene. Ja, den der bølge. Det var ligesom, jeg prøver at sige til dig. Jeg flipper på scenen. Det er en oplevelse. Jeg flipper for scenen, bro. Så det er jo faktisk dig, der skal crowdsurfe i dag. Ja, det er klart. Hjælper. Igen, mand. Giv mig en, der hænger den op i geleje, mand. Hej, mod. Der er noget nu. Nightmare. Hvorfor min verden blev så great? Lad os så kog. Du ved, det var derfor, jeg hedder Kage. Det er fordi, at i gymnasiet, der var der sådan et bordskilt til vores navne. Og så var vi sådan 3 Oliver i min klasse. Og så den Oliver K. som en sidemarker. Skud Peter Vibro. That's the guy. Han var sådan der, du hedder Kage. Fordi Oliver K. Og så var det bare kage fra starten. Så har jeg bare blevet kaldt det ligesom. Og så kunne en sure kalde mig det. Alle kalde mig det. Det er fucked. OK. Bro, jeg hed alt muligt fucked før det, bro. Hvad var det? Kom, det kan vi uddybe lidt. Jo, lad os lige komme ind på det. Bro, så skal jeg også lige leak shoe, bro. Han... Ej. Ja. Så når det er ung sober i stedet. Det er det primære fokus. Yes. Er det nemt nok, eller hvad? Ikke Den ene dag til den anden, eller hvad? det var noget, der skete over langt. Så kan bare lige bruge et klip, der allerede er skudt til at lave en på. Ja. Så når vi bare kan bare solo. Bro, jeg var sådan 15 dengang. Bro, jeg var huske på sådan en ekstra sådan billeder med stod til musik. Jeg var ægte fan, bro. Bro, det er så fedt, bro. Det var alle var bare, så var det bare sådan fedt. Men fuck det, det var ikke sådan, jeg følte, man kunne være fan af hinanden dengang. Så selvom man var fan, det var bare sådan, du ved, man show bare love til hinanden som artist, du ved. Jeg har aldrig haft ego som det. Sådan, hvis folk vil show love, så er jeg sådan, jeg vil også gerne show love. Forstår du?
Jeg har aldrig nogensinde kigget på det, som om nogle af dem har været mindre end mig nogensinde. Jeg har aldrig kigget sådan, en fan. Jeg havde det med Sanity. Fordi Sanity, han skrev sådan, bro, jeg elsker dig så meget. Dine øreringer er så swag. Så han skrev sådan en helt show til mig i starten, bro. Skud Sanity, jeg elsker Sanity, min bror. I fucking love, bro. I love him, bro. Og de dejlige vil have hjælp til at skaffe kodein og sans. Jeg kan godt bestille en pakke hjem, hvis du kommer med bands. Og min ex, hun gør mig dirty, jeg kunne ikke tage hende tilbage. Jeg skal ned på mit forbrug af medicin og cut hende af. Ja, jeg kunne aldrig... Tusind tak. Okay, det der kommer til at ske nu, er, at vi tager en lille bit pause, og så kan min elskede bror Tris Money på med et fantastisk sæt. Thai shit. Bror, jeg skal ikke engang lyve. Når du har tid, som lige nu, fordi hør, hvad har du at lave på Avno? Hvad, 20 minutter? Ej, bro, du kan gå på toilettet og alt det der, det tager måske 5 minutter. Hvad så til den tid? Ej, du kan ryge lidt. Bro, en gang gør det. Det kan godt være, at I ser mig gøre det på footage her der. Det betyder ikke, at I skal gøre det, først og fremmest. For det andet, bro, push jeres sko, fordi jeg svarer på alt, det ser dirty ud. Det er det eneste. Jeg er sko. Push... Nej, okay, jeg er sko. Jeg vidste, du ikke til det der kamera på, det er night vision. Smider tøjet. Stripper med det. Hold my glasses. Hold my shit. Så de sådan der, og så siger Dennis bare, jeg er så jaloux på det der. Chief Keef. Ikke engang selv. No, sir. Bare stay in the record. Som om, jeg stjæl min drøm, det er som om vi så der sjæl, der fløj op. Men jeg skal tage hånd om. Som om, pakker putter på når min brødre bliver gentejler. DJ Kane! Det var så varmt, det der, bro. Bro, det var så koldt. Bro, jeg blev helt forvirret til sidst. Ja, jeg kan godt mærke det, Vi troede, vi spillede hånd i hånd. Der gik Bro, det er lige meget, bro. Det er skidt, bro. Det er lige meget. Stående livsstil, holde USA. Drøb hoved til tår, stomp dig med min Timberland. Hvis du kigger skævt på os, bror, du så væk. Hele holdet ud af shop for en gang at få en check. Hele holdet fik deres race op, nu det er tid til at bruge dem. Vi splash på noget bullshit. Bare for at bruge dem. Folk så de der fugle på sociale medier, nu vil de gerne klone dem. Scroller ikke på telefonen, prøv at lade være ligesom phone. Vinger på mig, jeg spreder. Popper 2 piller, bliver glad. Holde 100 mig og gang sammen. Ryg dank sammen, tæller back sammen. Place the bitte beat, og jeg læns sang 2. Rust er virkelig stedet for undergrundskoncerter. Jeg skal have min smør. Eller Shoe. Jeg har en video, der er crowdsurfer. Og hvor jeg samtidig går helt amok, bro. Og giv mig nu hånden, mand. Kom nu, mand. Fucking, du er så sindssyg, mand. Så fucking crazy, bro. Det er så fucking syg, bro. What the fuck? What the... Bro, det er... Fuck vildt. Jo, hey, hvad så? Lang tid siden. Tror ikke, jeg kan holde med det. 6 penge drugs. Tror ikke, jeg kan stoppe med det. Så bare vent til jeg over, baby. Køber dig gå, jeg har købt dig Chanel. Hvis du vil have mig, tag med mig til helvede. Du siger, vi skal dø sammen, men jeg vil have en for altid. Jeg kan aldrig give slip, man. Aldrig vil glemme. Her er jeg afhængig
til min face. Hvordan kan du stadig elske mig, når jeg er fucking væk? Sex, penge og drugs. Tror ikke, jeg kan holde med det. Sex, penge og drugs. Tror ikke, jeg kan stå med det. Så bare vent til jeg er over, baby. Sex, penge og drugs. Tror ikke, jeg kan holde med det. Sex, penge og drugs. Tror ikke, jeg kan stå med det. Så bare vent til jeg er over, baby. Vent til jeg er over, baby. Ved jeg er down. Ikke noget, der kan stoppe down. Stadig i liv, men ikke for længe, hvis du går fra mig. Elsker, når du holder ved mig. Elsker at tage drugs med dig. Føles som om jeg drømmer. Og hvis du kan på mig, jeg kommer. Du ved, der er ingen som mig, pige. Fortæl mig alting, du er så fejlfri. Tror ikke, det vil ende at se nu mig, pige. Hver gang jeg ser på dig, jeg vil mærke det. Mærke det. Kærlighed, ikke smerte. Falder over mig selv, når jeg ser ind i dine øjne, pige. For din kærlighed, jeg er stadig en junkie. Kan du mærke det? Jeg vil mærke. Mærke. Sex, pain, drugs. Sex, pain, drugs. Stadig fint.